Hovedpersonen i den her roman har lige mistet sin far. For at minde sin far og de gode cykelture, som de havde sammen, så gør han noget lidt specielt. Han gør nemlig det, at han tager asken i tasken, starter cyklen og kører mod Middelhavet fra Holland. Undervejs der møder han mange pudsige mennesker, og han havner også i nogle skøre situationer. For eksempel, når man nu ikke har fået lært at lappe en cykel, så kan der jo godt ske noget skørt undervejs. En meget, meget morsom og humoristisk skrevet lille roman.